klar til den fjerde. Brian og Lars, jeg har lagt mærke til, at I har skrevet en del autografer i dag, men der er vel ingen af dem her, der kan huske, dengang I spillede fodbold? Nej, forældrene kunne ikke gå indgang. Ja, det ved jeg ikke, men... Nej, det er heller ikke det vigtigste her. Vi har haft en fantastisk dag, og så vandt vi også på en ja, det er vigtigt jo. Vi stadigvæk vinder jo. Det er ikke, om du så, vi vandt jo. Det var vigtigt for os. Selvom vores hofter begynder at gøre det rundt, så det vandt sgu. Men det holdt hårdt at vinde over de hjemløse. Ja, det gjorde det. Så vi skal nok stille op med et stærkere hold næste år. Nej, jeg hørte, der er en af dem, der havde en lejlighed, så jeg var sådan lidt ude. Det er noget, der kan tyde på, at I ikke har trænet nok til den her begivenhed. Nej, jeg vil sige, at vi har ikke været meget træningslejr op til den her, men vi havde regnet med, at starten var så. Jo, vi har vundet 2 år i træk, ikke? Så de kan bare komme an næste år, hvis de tør. Det er sikkert, at de tør. Så skal vi også regne med, at de var altså klar til VM. Og det betyder ikke, at de er tilfredse. Og hvis man kigger på arrangementet som helhed, hvordan er det at slutte af på sådan en solskinsfri i dag? Jamen altså, jamen, vi har drømt om, at det kunne være sådan, så må vi sige, det er dag i dag. Vi kniber os selv i armen og får lov til at lave sådan et arrangement. Vi prøver at se, hvor mange mennesker, der har været hele dagen. Glade mennesker. Vi har lige stået og talt langt. Uden alle de her gutter, der hjælper til alle unge, det er jo dem, der ligesom sætter stemningen. Vores team her, så kunne det ikke lade sig gøre. Helt fantastisk.